Kom nu, Grafen. Så er det jeg sagde ikke med. Grafen. Kevin, kunne man ikke lige trække og flere til de ude på fodbold? Ja, så bliver det der. Hallo, skal der ikke Hun kan ikke lade være at grine. Det er vildt. Det er ikke så svært, men det er ikke. Og så laver han sådan nogle ting her. I ved godt,